Så er de første par fag klar. Hvis man kigger der, så er det der, røgskuffen skal ind, og så røgskuffen skal ind der, og så lukkes til. Og så skal den ellers bare bygges op, og så må jeg håbe på, at den ikke skvatter om kul. Og at den er bare nogenlunde tæt, og hvis den ikke er, så har jeg en idé til, hvordan jeg vil få den.